Ja, vi har en Peru, som man kan se er et udviklingsland, på grund af at de får rigtig mange børn, og der dør rigtig mange børn, som man kan se i starten af den der, det er den der fase ting vi har herovre i siden her, hvor man kan se, at fødselstal det falder, og dødstal det falder. Så man kan se, at lige de første 2-3 år af den, der er vi i fase 2, hvor det hvor den er nogenlunde lige, at fødselsraten er rigtig høj, og der dør rigtig mange børn. Og så kører den videre over til, at det begynder at falde i fase 3 hele vejen ned til 1994 til omkring 2000, hvor den så skifter over i fase 4, hvor dødsraten den ligger ret stabilt, og fødselsraten den falder. Og så vil vi se over på befolkningspyramiderne, at i fase 2 der passer den øverste ret godt til, fordi at der bliver født ret mange, eller der er rigtig mange børn, men den falder rigtig hurtigt opad, så der er ikke særlig mange voksne mennesker. Og så den nedenunder, der kan man se, at op omkring fase 4, der bliver der født mange børn, og der er en del flere voksne, så de bliver holdt i live længere tid. Og så også i Peru, der er det et land, hvor man bliver gravid, når man er meget ung og gift. Så det betyder også, at der kommer flere børn den vej, i forhold til Danmark. Og deres middelalder, den er omkring, eller for mænd er det 67 år, og kvinder er det 72 i fase 4. Og børn bliver også brugt som ressource, som man kan se, fordi at der bliver født helt mange børn. Og det gør der stadigvæk i forhold til Danmark. Og selv dødstal er ret lavt i forhold til, hvor mange der bliver født egentlig. Og de blev uafhængige fra Spanien i 1821. Og de ligger i Sydamerika, som man kan se på billedet der. Og hvad gør man så? Hvis den slukker.